Klar, studie 1. Optagelse. Vi kører. En kontraktforlængelse, en opvækst i sønderjyske fodbold, en spandfuld nostalgi og en masse spørgsmål fra jer fans. Der er nok at tage fat i her i den lyseblå sofa, hvor vi i dag har besøg af ingen ringer ind. Jens Rinke, velkommen til, Jens. Tusind tak, Arne. Tusind tak. Hvordan sidder man i den lyseblå sofa? Rigtig, rigtig godt. Den er ikke varm endnu, men det tænker jeg, den bliver i løbet af den næste halve time. Ja, inden vi gik på, der sidder du lige og du hopper, ja, lige, hopper den ikke klar. Jeg skal lige prøve lidt, ikke? Men ja. den er fin. Ja, den kan noget. Ja, det kan den. Inden vi kaster os ud i de her ting, vi skal snakke om og spørgsmål fra fansene, så har jeg lige lavet 5 hurtige til dig. Ja. Og det lyder sådan her. Iker Casillas eller Buffon? Iker Casillas. Hvad vil du helst hive med hjem på køkkenbordet? 5 kilo and eller 5 kilo laks? 5 kilo laks. Crazy Daisy eller Buk Svinestue? Crazy Daisy, 100% sikkert. Te eller kaffe? Kaffe. Ui, skal du se her. Har du noget? Nu lige en kop der. Ej, stærk. Lidt. Med indianer det hele. Ja, Jakob Ravn. Lige præcis. Eller er det Jens Rinke? Og til sidst, romkugle eller donut? Romkugle. Lad os se, hvad vi har. Skål, ven. Ej, det er næsten for meget, det gode. Ja. Ej, hvor lækkert. Ja, men det er ikke nogen hemmelighed, at du selv spurgte efter, at du kun ville i sofaen, hvis der var kage. Der er simpelthen begge dele i. Ja, det er top. Ja. Skal vi det? Eller er det en trøffel eller en romkugle, den er, hvad du kalder den? Jeg tror faktisk, det er en romkugle. Ja. Ja. Vil du have en lille... Og lige for at få afklaret den, hvad er forskel på en romkugle og en trøffel? Ja, det... Nej, jeg hedder eksperten i sofaen. Det er det, jeg tænker, du ved. Jeg tager den her. Jamen, mens du lige tykker munden, så stiller jeg, så kigger jeg lige på mit spørgsmål, fordi der er nok at tage fat i med dig, Jens. Okay. Du har været her i en menneskealder. Startet i HFK, da du var 5 år gammel. Hele din, eller indtil du blev 15, opvækst herude i HFK-sønderjyske, inden du røg en tur til Midtjylland, og en senere karriere i Kolding, Fredericia, Vestjylland og Silkeborg, men det er selvfølgelig tiden i sønderjyske, vi primært skal snakke om i dag. Og en af de ting, jeg gerne vil snakke med dig omkring, det er omkring din debut den 7. juni 2015. Ja, det er rigtigt. Du havde fået nogle pokalkampe, en håndfuld pokalkampe inden, ved jeg. Ja. Men så får du flueben ud for i Superliga, hvor du endelig får chancen i Midtjylland, hvor du havde gået på akademiet. Så det var en stor historie. Du var klar. Du får chancen i 33. og sidste runde. Jens, hvad skete der? Jamen, for det første, så var det jo en kæmpe kamp at få, fordi det var jo den kamp, hvor Midtjylland også skulle have overrækt pokalen. Mm. De var blevet danske mester, så hele stemningen... Mikkel Ridersholm som træner, vist. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Så hele dagen og sådan, det var meget specielt. Mm. Så der var en rigtig, rigtig god stemning. Mange fans også for sønderjyske, som jeg husker det, der var med også. Og har glædet mig rigtig, rigtig meget til den her kamp, det er der ingen tvivl om. Men den ender jo lidt brat i det 60. minut, hvor jeg får en albu i ansigtet og må udgå med en flænge i hovedet. Mm. Så det var en lidt trist afslutning, og fik heller ikke afslutningsfesten med. Umiddelbart bagefter. Det var måske næsten det værste. Så det var faktisk det værste, så jeg måtte køre med bussen hjem igen, ja. Alene. Så var det til gengæld meget, meget sjovere et år senere, den 29. maj. 2016. Det var en dag, som sønderjyderne aldrig nogensinde vil glemme. Den dag, hvor der blev vundet sølvmedaljer over på Brøndby Stadion. Ja. Prøv at sætte nogle ord på den dag. Jamen, det var jo så sådan lidt surrealistisk på en eller anden måde, det hele det foregik, for vi havde præsteret over evne hele sæsonen igennem. Og lige pludselig så stod man i det sidste minut og kunne få den her sølvmedalje her, og vi får en rigtig, rigtig fin sejr derovre. Og så er den der forløsning der, vi har jo ikke rigtig forberedt på så sindssygt meget, fordi det jo igen ikke er noget, vi har været vant til. Mm. Men det var jo fuldstændig legendarisk efterfølgende at skulle være ned omkring udbaneafsnittet, hvor der var op til måske en 1.500, hvis jeg husker rigtigt, en 12-1.500 mennesker. Det var helt vildt fantastisk, altså at stå og fejre det med dem og... Få lov til at gå lidt amok et eller andet sted. Det var meget, meget specielt, og det er noget, som sidder fast helt inde i maven, når man tænker tilbage på det. Det er klart, og i anledning af, at du kom, så har jeg også lige været i arkivet og finde nogle billeder frem til dengang. Jeg finder lige mit fotoalbum frem her. Ja. Så kan du lige selv prøve at sætte lidt ord på det, på de enkelte, hvis du kigger med her. Ja. Så får vi lige knaldt billederne ind på skærmen også. Åh ja, der står jeg med Augusten.
han brugte meget tid sammen med i sønderjyske tiden der. Med medaljen om halsen der. Du får lige et par billeder mere her. Hvem tror du, der gemmer sig bag mikrofonen her? Ja, det kunne godt være mig selv med en god fuglsang, Blackbird, kan jeg se i den anden hånd. Jamen, det var noget med den der Capo-sang, som vi jo stadigvæk kører herinde på Sydbank Park også nu her. Den fik jeg lov til at føre an på Brøndby Stadion på et tidspunkt. Der har lidt flere der. Der kom lidt hoppestemning i. Der er lidt hoppestemning, og øllen den bruger sig godt. Det var fedt. Det var fedt. Og de to første på ryggen er der her, det er måske heller ikke nogen overraskelse. Nej, det kan han. Han kan også fyre en god fest. Ja. Det kan han. Mark P. Bestemt virker meget stille og rolig, men man skal ikke tage fejl. Han kan også levere på et rigtig, rigtig højt niveau. Ja. Du får lige den der med, og så har de fanget dig. Ja, lige præcis. Så er man fanget i de to skønne mennesker sammen der. Så ja, det var en rigtig, rigtig fed stemning, og en rigtig god fest, vi havde efterfølgende også. Så det igen, det er noget, som sidder dybt inde i en. Og det var en dag for hele familien. Yes, konen var også med på stadion, og jeg tror også, at det var stort for hende at være med til det her. Så ja, det var en rigtig, rigtig god dag. Det kan jeg forestille mig. Ja, det var det. Vi lukker forløbet ned for den. Det er garanteret noget, vi kommer til at snakke om i mange, mange år. Det håber jeg, og vi kan da håbe på, at det sker igen på et tidspunkt. Ja, bestemt. Ja, Jens, mens du lige tykker munden igen, så tager vi lige et flash forward til efteråret 21. Hvor du er ligesom vendt tilbage til Sønderjysk sådan rigtigt på fuld tid ind på akademiet i første omgang. Kort efter foråret 22 kommer ind omkring førsteholdet som målmandstræner. Hvordan er din nye rolle som målmandstræner på førsteholdet? Jamen det er en rigtig, rigtig god rolle, og det er en vigtig rolle også, ikke mindst. Målmandsspillet er jo bare sindssygt vigtigt, og det er dem, som der indimellem kan blive klappet af, og man kan få en masse rosnord, man kan dele også få det modsatte. Så det er en meget, meget vigtig rolle på holdet også. Og derfor er det bare vigtigt, at man har et godt samarbejde som måneders træner med det team, som nu engang er, som vi har nu her, som er rigtig, rigtig godt, og som løfter opgaven på en rigtig, rigtig god måde. Men som du selv siger, så startede jeg på akademiet, hvor jeg fik mulighed for at komme ind og være fuldtid der, efter at have jeg vil sige, sådan lidt mere deltids, efter jeg selv var stoppet med at spille, og fik mulighed for at gå fuldtid. Og det var noget, der skulle jagtes, og det er der bedre, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Ja, og så er vi da glade for, at du for nylig skrev under på en forlængelse, så vi har dig i nogle år nu. Ja, og det er jeg selv. Det betyder rigtig meget. Og når klubben ligger så nært ved en, så er det helt naturligt at forlænge, når muligheden der byder sig. Så det er jeg rigtig glad for. Yes. Dermed tager vi fat i det var nogle spørgsmål, jeg havde lavet, så nu skal vi fat i nogle rigtig gode spørgsmål fra fansene, fordi jeg har skudt lidt i øst og vest. Ja. Tak for mange gode spørgsmål derude. Vi starter med Christian Korsholm, som spørger, hvordan var din tid i Sønderjyske som spiller? Som spiller? Eller det er mig, der antager. Han spørger, hvordan var din tid i Sønderjyske? Så det er altså mig, der antager, at det er sætte nogle ord på din tid som spiller her. Jamen jeg synes grundlæggende, så var den god. Altså det var en god tid, jeg havde. Der var hård konkurrence mellem Skender og jeg selv på det tidspunkt, og jeg gik benhårdt efter at få lov til at spille. Det fik jeg så ikke så meget mulighed for, men jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at få lov på det tidspunkt. Og så igen, så er jeg sådan en person, som også gerne vil give noget til andre og til helheden også. Så det der med at være en god person i omklædningsrummet, det var også noget, der fyldte for mig. Så det var sådan helt naturligt at give noget til hvad man siger, til truppen den vej rundt, når nu man ikke kunne spille om søndagen. Så var det en anden måde at være på også. Så det var noget, jeg sådan ligesom tog lidt på mine skuldre også. Ja. Så generelt en god tid, helt bestemt. Claus Nielsen spørger, hvad er din største oplevelse med fodbold? Jeg synes faktisk, der er nogle stykker. Udover debuten selvfølgelig i Superligaen, så er der jo, hvis jeg må vælge nogle stykker, det ved jeg ikke om det. Ja, så var der jo noget debut på noget ungdomslandshold også. Ja. Mod Israel, kan jeg huske. Den var også, det var uge 20. Ja. På U20-landsholdet. Kæmpe talent. hvad har vi mere? Så er der jo en oprykning med Kolding IF til første division. Den står også rimelig højt, fordi der havde trods alt en noget større rolle. Ja. Så den står også rimelig, rimelig klar. Og så selvfølgelig den her sølvmedalje. Det er sådan de største sådan nedslag, jeg sådan lige kan. Ja, og det var det, du blev smurt ind til, så det klarer du rigtig flot. Ja.
Tobias Bertram spørger, hvem er din yndlingsmålmand? Jamen, det er jo sjovt, at du nævnte Iker Casillas til at starte med, fordi det er faktisk en af dem, sådan så meget op til, da jeg var yngre. Ja. En rigtig, rigtig dygtig målmand, venstrebenet, ligesom jeg selv. Ikke jordens højeste heller, men rigtig god i reaktionsspillet. Det er sådan lidt det, jeg sådan er. Kendetegner mig selv ved også. Og en flot fyr, ligesom dig selv. Ja, meget flot. Godt. Elias Jøttemann, hvem er holdets dårligste taber? Den tror jeg vil give til Magdalene. Ja. Det tror jeg. Altså, han kan blive virkelig, virkelig gal. så det er helt sikkert Mark. Ja, det tror han. Frederik Brandt spørger, hvorfor du ikke målmand mere? For du er ung, Jens. 32, ikke? Jo. 32. Ja, men han skriver lige, det er godt at se dig igen i Sønderjyske. Men hvorfor er du ikke målmand mere? Hvorfor du stoppet relativt tidligt? Ja, det er jo fordi jeg er træner. Ja, det kommer til svar. Ej, det, der var jo en masse der skete på det tidspunkt den sidste tid i Kolding, som blev lidt turbulent på det tidspunkt. Og så kom corona oveni, så det med at kunne komme ud og prøvetræne og så videre. Det var ligesom udelukket. Og så når man har gået hjemme i noget tid, så bliver det bare svært at komme ud. Og så opstod muligheden for at blive målmandstræner her på Akademiet. Og så var det lynhurtigt den vej, jeg valgte at gå. Ja. Men det er rigtigt. Det er tidligt at stoppe som 32-årig. Det er jo først fra 32, man er jo sådan rigtig begynder at toppe. Ja, man kan jo sagtens være god, når man er 40, ikke? Ja, lige præcis. Buffon. Præcis. Rasmus Christoffersen spørger, vil du være med på holdet, hvis DTM... fanklubben DTM, får et fodboldhold op at køre? Jeg tænker helt sikkert godt, at jeg kan komme til et par træninger og så videre, men det der med at være fast, det bliver måske lidt svært, fordi der går meget tid med det her også. Så jeg vil godt kigge ud til nogle træninger og være med, og give dem nogle tricks og nogle fif. Det tænker jeg sagtens kan lade sig gøre. Ingen problem. I har en aftale der. Ja. Og han spørger også lige, hvornår er du klar på en tur på Daisy? De kan bare skrive. Okay. Skal vi lige tage den, for jeg har jo hørt fra eneste på den her historie, de spørger tit, vi vil ringe på Daisy. Er det bare fordi, du er ufattelig god på et dansegulv? Ja, det er jeg faktisk også. Jeg kan virkelig godt lide at danse. Ja. Altså, virkelig godt lide at danse. Og du kan bevæge dig, som jeg ved ikke hvad. Ja, de gode hofter der. Nej, det er helt tilbage til, jamen det er jo nærmest til tiden der, som spiller i Sønderjyske der, hvor vi, når vi havde nogle gode fester nede på Crazy Days, så var der mange af fansene, der også kiggede ned forbi. Ja. Og der tror jeg bare, at den har hængt lidt ved siden dengang, når man har mødtes dernede med nogle af de lokale gutter, som står på lægterne også nu her. Ja. Ja. Det er sgu altid hyggeligt. Ja, og det er super, super hyggeligt. Ja. Og det er altid grænt for en god snak. Ja. Godt. Ludvig Christensen spørger, hvad er dit yndlings jyske ord? Ja, det bliver nok sønderjysk ord, men det bliver nok møgn. Sådan en klassisk. Ja, det er virkelig også ikke, super brand. Ja, der er ikke mange andre, der kører med det. Så det bliver morgen. Ja. Simon Otto, som også skriver, han er stor fan, spørger bare, sandt eller falsk, havregryn og rugbrød var grundlag for din fysiske dominans i ungdomsårene? Ja, det er sandt. Det er sandt. Der blev kørt havregryn og rugbrød ned i store mængder. Og det er rigtigt, da vi var de der, ja, hvad har det været? Det har været sådan noget lilleput-drenge. Mm. Der var jeg noget større end de andre. Det er så stoppet efter sigende. Sådan lidt senere hen, der ikke har vokset så meget mere, desværre. Men, nogenlunde jævnaldrende med Simon Otto. Har I moslet lidt ud på det? Ja, vi har spillet på, jeg mener, det var lilleputholdet, tror jeg. Ja. Der dystede vi lidt om målmandsposten på det tidspunkt. Så jo, der blev gået til den også. Ja, det er godt, han er nok ærgerlig fra den gang, men han er stor fan i dag. Og han hjælper også til klubben. Ja, det gør han nemlig, og det er rigtig godt. Ja, han er en god fyr. Så har vi et spørgsmål fra, jeg tror faktisk, han er Kolding-fan, Martin Bjørholm. Han har i hvert fald en kasket, som du brugte i en Kolding-kamp, som du lånte ud af fansene. Og hvis du ikke har set det, eller hvis I ikke har set det, så inde i vores Facebook-feed til de spørgsmål her, så ligger der et billede med en kasket inde i en glasmontre. Ja. Har du set det? Ja, jeg har faktisk godt set det. Det har jeg. Du godt, og jeg kan sagtens huske episoden. Det hjalp mig rigtig meget i den kamp, der kan jeg huske. Ja. Solen den drillede lidt. Han har også et godt spørgsmål til dig her. Ja. Han spørger, kan du være lige så spændt før en kamp som målmandstræner, som du kunne som spiller? Ja, altså jeg er stadig rigtig, rigtig spændt. Det er der ingen tvivl om. Og nu lidt på en anden måde, fordi man spiller jo ikke kamp på den måde, og har nødvendigvis samme puls som spiller og så videre derinde. Men man ser nogle andre ting udefra, men ikke desto mindre, så lever man jo, man kan sige, lige så meget ind i kampen, som man gør, som hvis man spiller.
Og så er der jo alt det her efterfølgende, alt afhængig af resultat og så videre. Så er der mange tanker, der kører efterfølgende. Er der nogle ting, vi kunne have gjort anderledes, så hvad fungerede rigtig godt og alt det her. Så det er en lidt anden måde at tænke på, men spændingen er der helt bestemt stadigvæk. Godt. Noget andet, hvor der er masser af spænding i, det er jo jagt, som jeg ved, du elsker. Ja. Og det ved ham, der spørger her også. Det er Jens Jakob Fristed Sørensen. Spørger meget jagt nørdet. Er det rigtigt, at du aldrig har dubleret til gæs? Nej, det passer ikke. Det har jeg. Jeg har lavet to på to. Ja, fordi vær lige kort. Hvad betyder det at dublere? Jamen, det er jo at skyde to på to skud. Ja. Så der er ligesom to skud ind i bøssen. Ja, lige præcis. Og så skal du helst ramme to dyr. Lige præcis. Ja. Og det er sket, og det sker ofte. Det sker ofte. Godt. Dagens sidste spørgsmål. Der bliver vi lidt i, det er sådan noget fiskeri, som du også kan lide. Ja, lige præcis. Så hvis man følger dig på Instagram, så kan du i hvert fald se dig hive den ene ørred eller laks op af vandet efter den anden. Ja. Og det relaterer spørgsmålet så her til fra Jan Geo Larsen. Hvis du vidste, du ville fange en laks på 10 kilo i Gældsåen ved at pirke fra et træningspas, gjorde du det så? Nej, det gjorde jeg ikke, for det er trods alt arbejde. Men der var ingen tvivl om, at så snart jeg var klar til at køre hjem, så var jeg da blæst ud til ålen med det samme. For at få den op. Det er der ingen tvivl om. Fordi det, vil du droppe din kones bryllupsdag for at komme ud og... Nej. Det kan jeg aldrig finde på. Godt. Jens, vi er nået til vejs ende, og vi skal lige have fundet vinderen af fire billetter til forårspremieren herude mod FC Fredericia den 24. februar. Hvem af disse 10-11 stykker med gode spørgsmål skal rende med... Jamen det tænker jeg den i forhold til med spændingsniveauet, i forhold til at være træner kontra ja, det var Martin Bjørholm, så får han jo også en belønning, kan man sige, for at du må låne kasketten. Nej, lige præcis. Ja, lige så kvitterer vi tilbage med fire billetter der. Lige præcis. Så den var faktisk rigtig, rigtig god. Ja. Så Jens, det var en fornøjelse at have besøg af dig her i den lyseblå sofa. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, selv tak. Og tak fordi I så med derude, og tak for mange gode spørgsmål. Vi ses igen en anden god gang. Moin. Moin.